Denne video er lige lavet for at vise, hvordan man kan ændre på størrelsen, altså kapaciteten af varmelægemet, altså elvarme-backup-lægemet, hvor man kan indstille, hvilken størrelse det skal have i forhold til, hvor meget strøm den maksimalt kan bruge. Det første vi gør, det er, at vi går ind i menuen herover. Du kan være, at du hernede skal lige låse den op på låseknappen op, men så går vi ind i menuen her. Så trykker vi pil indtil vi kommer ned til den, der hedder servicemand. Kommer der. Trykker enter, så trykker vi koden. Den er 2, 3 og 4. Den var der. Så går vi ned indtil vi står hernede på den, der hedder punkt 7. Den hedder andre varmekilder. Og så skal vi ned og se hernede. Det første vi lige render forbi her, bare lige for at tage det punkt med, 7.3, der står der minus 5 grader. Det er, hvornår at elpatronen den bliver aktiveret, altså hvilken temperatur bliver den aktiveret ved. Og den kan man så ændre op og ned, om den skal slå til før eller senere. Men nu hopper vi lige ned til den hernede. Der kan vi se hernede i punkt 7.8 og punkt 7.9, der har vi to ting. Vi har en, der hedder 3 kW og 6 kW. Og sådan står den som standard. Det vil sige, først slår den ind med en 3 kW elpatron, og derefter går den så op og slår en 6 til, så vi i alt har 9 på den her givende varmepumper. Det er lidt forskelligt. Nogle varmepumper kan have mindre varmelemmer. Den her har 9, den jeg viser på. Men hvis nu vi har et problem med vores sikring, for eksempel den springer hver gang, at vi ligesom fornemmer, at elpatronen bliver slået til, så kan vi ændre på de her tal. Og hvis nu vi siger på den her, der siger vi godt, jamen det er fint, den slår 3 kW til første gang, det kan vi sagtens leve med, men vi kunne godt tænke os, at den ikke slog de fulde 6 til anden gang. Så derfor kan vi så stille den her nede på, for eksempel på 3. Og der kan vi så selv bestemme, så siger, hvad slår den til i første niveau, og hvad slår den til i anden niveau. Nu kan du se, de her to niveauer sammenlagt, det giver så 6 kW. Hvis man vil have det endnu mindre, så kan man sige, at den skal starte med 2 kW, og 2 mere, så er det 4. Fordi vi kan indstille de her tal, som vi næsten har lyst til med en halv imellem. Så der kan vi selv bestemme, hvor meget skal den slå ind med første og anden gang. Jeg håber, det giver mening til, hvordan du gør det. Og for lige den sidste ting, når du går ud af den igen her, så går vi pil tilbage, og så spørger den lige, om vi vil gemme settings, og der går vi lige over og siger ja, og OK, og så går vi tilbage. Og vil lige ops på, nu har vi rodet med elvarmelægemet, så slukker den varmepumpen, så der skal vi lige have den tændt igen bagefter. Nu er den on derefter. Når vi roder med elvarmelægemet tit, så slukker den selv ned der. Jeg håber, I kunne bruge det til noget.